Hej, det er Lars fra LSP, Livsstil og Sundhedsplanlægning. Herinde bag mig i vores lokaler i Nypark i Holstebro, der er vi netop lige startet et hold op, som vi er ved at afslutte. De skal til deres eksamen inden for NLP på søndag. Og i den her weekend er de så i gang med at varme op til eksamen og køre en masse øvelser derpå. Det jeg egentlig gerne lige vil fortælle, det er, allerede inden at det her hold, de har afsluttet deres eksamen på første niveau, som de er ved at tage, der er der flere af dem, der har givet udtryk for, at de ønsker at tage næste niveau. Altså vel at mærke, inden de overhovedet ved, om de har bestået eksamen eller ej, eller hvordan de oplever, at de har gjort det. Fordi de synes, det har været et så spændende og et godt forløb. Det gør bare, at jeg bliver pissehamrende stolt af at være en del af det her team, der formår at levere en vare så godt, at de her folk, de har lyst til at være mere engageret i det, vi går og uddanner i. Det synes jeg er mega fedt. Så tak til alle jer i LSP. Det er super fedt at være en del af det her team. God weekend derude, og husk at rose jeres medarbejdere.